er Günther, og det er Günthers Talkshow. Og i dag, der har vi selvfølgelig vores publikum. Og det er Günthers Talkshow, det er simpelthen noget nyt, vi begynder på her på Havenes Productions. Så jeg har også en gæst med mig her i studiet, det er Peter. Og Peter, han er også kendt som MLG, Pussy, Slayer, 1, 2, 3. Okay. Ja, og vi kan jo straks springe ud i det. Altså, hvor er du fra, Peter? Oh my god, you noobs, only people from Denmark are awesome fuckheads. Oh my god. Ja, så du er fra Danmark. Ja, så har vi det næste spørgsmål her i talkshow. Det er simpelthen, altså, hvor gammel er det lige, du er? Oh my god. I'm 21 bitches. Don't judge. Okay. I've like banged your mom like twice. Fuckheads. Det skal nok passe. Ja, men altså, man kan se, at du har nogle fifs der med rotten. Oh my god, mom! Du er bare helt vildt. Jeg kan ikke ordne noobs uden min Mountain Dew. Jeg har brug for min Mountain Dew. Mand. Ja, men altså, hvad synes du egentlig om den nye serie her på Havenes Productions? Altså, Herman. Altså, God, fuck, jeg hader jer fucking sluts, man. I sikkert er som sådan 3-årige piger. Ja, jeg kan lige informere dig om, at 3-årige piger med i Herman. Ja, altså... Fuck ud af. Okay. Ja, jeg tror vi holder en lille pause, så vi er tilbage efter reklamerne. Hej og velkommen. Har du nogensinde haft smerter i dit hoved eller noget i den stil? Jamen så har jeg løsningen til dig. Præsenterende aldrig mere dunkende hovedsmerter. Eller som forkortelse AIDS. AIDS tager ikke vare for, hvad der vil ske for dig og dine omgivelser, kan indeholde spor af nødder eller andre kemikalier. AIDS fratager sig alle retter for at blive også sagsøgt. Og vi er tilbage til Günthers Talkshow. Ja. De noobs gjorde sådan, som vi tabte, så jeg smadrede hul i den, fordi de fucking noobs. Okay. Ja. Ja, men hvad... Nu er vi færdige. Ja, altså, vi skal jo snart have besøg af... endnu en... Ja, kom nu til sagen, for fuck's sake. Ja. Så... Hallo, forstår du ikke, hvad man... Nå, men jeg tror det er... Nok for den her gang, Ja... Vi er færdige. Vi cutter den her. Godt. Vi fortæller, hvad jeg kunne.